Godmorgen. Det er blevet forår, og det synes jeg simpelthen er så dejligt. I dag har jeg en forårspligt, som er lidt anderledes, end hvad jeg ellers plejer at lave. Altså i går var jeg ude i haven. Der fjernede jeg alle de døde planter fra det der bed. Og det er jo også fedt. Det er jo også noget af det, der skal til, når det er forår. Så skal man til at rydde ud i alt det gamle, beskidte, ødelagte, mugne, rådne, visne. Men i dag skal vi lave noget, der er lidt sjovere. Og den her video, det er en reklame for Flimmer. Den indeholder også reklame for mig selv og for Geet. Men det er altså ikke, fordi der er nogen, der har betalt mig for at lave videoen, vel? Men i år er jeg igen med i Flimmers påskejagt. Og derfor så har jeg købt et påskeæg, som jeg har tænkt mig at dekorere. Sidste år dekorerede jeg det ikke selv. Der kunne man bare finde noget af mit merchandise inde i det her påskeæg. Men i år, der har jeg selv tænkt mig at dekorere det. Og det er simpelthen det, vi skal lave i dag. Til at starte med, så skal jeg finde et bord. Og jeg ved godt, lyden er ikke sådan vildt god herinde, fordi det er inde i vores stue. Men det er det eneste sted, der er lys lige nu, okay? Okay, ægget bliver. Vi har sådan et klapbord stående i køkkenet lige nu. Men det bruger vi til at lave puslespil på. Og selvom jeg ikke rigtig har lyst til at fortsætte med det der puslespil, så kan vi ikke flytte det. Ja, vi har så også min datters dukkehus legetøj på og sådan noget. Det gider jeg ikke rigtigt, så jeg tror, jeg må ud i skuret og se, om jeg kan finde et andet klapbord. Ej, hvor ville jeg ønske, Emil han var hjemme lige nu. Hvorfor bad jeg ham ikke om det, inden han tog afsted? Okay. Jeg har lokaliseret bordet. Det står inde bag cyklerne. Fedt. Fedt. Der er ikke nogen gode steder at stille sådan en kamera her. Så stærk er jeg faktisk ikke. Cyklerne skal væk. Hvad end det her er, skal væk. Cyklerne er naturligvis låst. Så. Det skal nok lykkes det her. Ja. Ui. Yes. Sådan. Altså, jeg ved ikke, om jeg ved, hvordan man slår sådan et ud. Håber, jeg finder ud af det. Altså, det var ikke det her, jeg havde tænkt mig til at starte med. At der skulle et helt nyt bord ind i stuen. Til at starte med havde jeg tænkt mig, at jeg skulle bruge det der lille, fedtede, slitte sofabord. Men så tænkte jeg, det kommer sikkert til at tage helt vildt lang tid at male det her påskeæg. Jeg gider ikke sidde på gulvet. Ja. Er der en åben knap eller et eller andet her? Jeg har slet ikke tjekket, om der er edderkopper i eller noget. Eller mus. Hvordan åbner man det? Ja, sådan der. Okay, det ser rent ud indeni. Jeg er en strong and independent woman. Jeg kan godt selv. Tror jeg. Boom. Det var sådan en fodbolddreng-move, det her. Når man lige har lavet sådan en trickshot. Så gør de altid sådan her. Er det ikke rigtigt? Jeg tror det er godt. Og nu skal vi bruge en voksdug, så der ikke kommer maling på bordet. Den har jeg på mit kontor. Sammen med al malingen faktisk. Der roder lidt på kontoret. Min computer er lige i gang med at rendere en video. Se lige her. Vi har der lige sådan en ny voksdug. Det er en påskedug, men jeg tænkte, den var god til sådan, når der skulle males og sådan noget. Også ret god, når man har børn, der maler. Nå, jamen ja. Jeg tror også bare lige, at jeg vil finde alt malingen frem og sådan. Og jeg er jo meget stor fortaler for bare sådan at bruge de ting, man har. Og så jeg har en hel masse gamle pensler. Lidt mishandlet af børn. Så har jeg en masse gamle malingrester. Der er mest fra Søstrene Grene, men der er også noget Panduro og noget, hvad end det her er. Og så har jeg også nogle små pakker med noget maling fra Søstrene Grene her. Og min vision for det her påskeæg, det er mit merchandise. Og det er så her, der kommer noget reklame for Geet den, fordi jeg er nemlig for nylig kommet ind hos Geet. Det vil sige, at det fremover er der, man kan købe mit merchandise. Og jeg har altså lige brugt de seneste par uger på at tegne et nyt design. Og det er endt med at se sådan her ud. Men jeg tænkte, at jeg kunne godt tænke mig at lave baggrunden fra det til et påskeæg. Og så, jeg ved ikke, om vi skal tegne påskekyllinger på i stedet for en panda, eller hvad vi skal gøre. Det tænker jeg, vi finder ud af. Og jeg er jo ikke vant til at male.
Så det er jo super nervepirrende det her. Hvordan gør man overhovedet? Så jeg tror, jeg vil starte med at tegne buskene. Skal vi også have regnbuen med? Det ville næsten være synd ikke at tage en regnbue med. Ja, jeg tegner lige lidt. Jeg havde ikke forestillet mig, hvad der skulle være bag Hyggefis på det her design, fordi jeg har jo bare tegnet Hyggefis først, og så lavet baggrunden bagefter. Så det bliver spændende at se. Og så er det jo heller ikke helt nemt sådan lige at tegne på det her påskeæg, fordi der er sådan nogle revner i. Men det var det største påskeæg, jeg kunne finde, fordi jeg tænkte, der skal være plads til mange ting i. Hvis du ikke ved, hvad flimmer er, så er det jo ligesom det er en platform, ligesom YouTube, bare uden alle de nederen ting ved YouTube. Så det er et mere sikkert sted at se sine videoer, fordi alt indhold, der bliver lagt op på Flimmer, det bliver godkendt af rigtige mennesker inde. Og så er der også et sted, hvor at man kan bruge sin skærmtid til at være mere kreativ og til at lave noget i virkeligheden. Så hver gang der ligger en video på Flimmer, der er altså også en del af mine videoer, der ligger derinde, så er der en aktivitet tilknyttet. Så kan der for eksempel stå, tegn den flotteste gorilla du kan. Okay, jeg ved ikke, om det var det bedste eksempel, men det kunne være sådan noget, ikke? Eller tag et billede af den første blomst, du ser, når du går udenfor. Og så kan man så tilføje de her billeder, og så kan andre gå ind og se, hvordan du har gennemført den her opgave. Og så får du så nogle point, hver gang du gennemfører sådan en opgave, som man kan bruge til at indløse sådan nogle flimmerdyr. Jeg har ikke sat mig sådan vildt godt ind i det. Det der med flimmerdyrene og sådan noget. Men det lyder ret sjovt. Det er vildt svært det her. Og hvis du ikke ved, hvad Flimmers påskejagt er, eller æggejagt, så er det jo fordi, du ikke har fulgt Flimmer siden sidste år. Fordi sidste år lavede de det også. Og der lavede de så sådan et påskeæg her. Det er jo lakserytteren, som I kender ham. Han lavede nogle mega flotte æg, som han tog ud, og de andre fra Flimmer tog ud og gemte alle mulige steder i Danmark. Den her gang skal jeg selv stå for at gemme ægget, og jeg kommer til at gemme det i mit nærområde, altså i den by, jeg bor i. Ikke for at dokse mig selv eller noget, vel? Men så har vi så den øverste del af buskene her. Og nu gør det jo ikke noget, jeg bare tegner det hele, for jeg kan bare male ind over med alt muligt andet. Er det hønselort eller et eller andet, der er på det æg her? Jeg tror ikke, det er hønselort. Altså det sjove ved det her design, det er jo, at altså, jeg synes selv, det er ret flot. Jeg håber, du også synes, det er flot. Men betyder det, at jeg er god til at tegne? Nej, ikke nødvendigvis. For kan du gætte dig til, hvor mange gange der er trykket fortryd på det her billede? Ja. Jeg er mest god til at tegne, hvis man kan trykke fortryd. Og den her sky er skæv. Du, hvor jeg sådan lige kigger på det. Nu er den skæv. Altså jo, jeg er ikke den dårligste til at tegne. Jeg har oplevet folk, der tegner værre. Emil for eksempel. Men jeg er helt sikkert heller ikke sådan, du ved, det er ikke sådan noget, jeg laver i første forsøg. Det bliver lidt skævt det her, men det går an. Det er dejligt med det her viskelæder her. Det fungerer bare så godt. Nej, hvor fint. Det bliver godt det her. Jeg glæder mig til at nå lidt længere. Jeg håber virkelig, at jeg når at blive færdig, inden at jeg skal over og hente børnene, fordi ellers så kommer jeg ikke til at blive færdig. Klokken er lige nu 10:10. Men det her, det er den ene side indtil videre. På den anden side kunne vi jo også godt bare male sådan et kæmpe påskeæg. Er det flot? Så er der mønster på påskeægget. Himlen på det originale design, den starter med at være sådan lidt lilla, og så bliver den sådan lidt mere solnedgangsagtig ind mod midten. Sådan lidt mere gul-orangeagtig. Jeg tænker, vi skal i hvert fald bruge noget lilla og noget lyserødt, og jeg blander et eller andet, ikke? Det er en meget lille palette, når man skal bruge rigtig meget maling, det her. Jeg er så bange for at få maling på tøjet, for jeg ved bare, at det kan ikke komme af. Men jeg har ikke lyst til at skifte lige nu. Og det er min yndlingsbluse. Den lyserøde her, det er sådan en metallisk farve. Jeg ved ikke helt, hvor godt det kommer til at gå, når man blander det, men vi prøver at give det et skud. Vi skal sikkert også bruge lidt af den her. Så bruger vi lidt... Tør vi bruge lidt mørkeblå her? Altså, vi prøver os bare frem. Jeg tror, en del af det her, det er også bare at forsøge noget nyt og se, hvad det kan blive til. Det behøver ikke være det pæneste i verden, men lad os se, hvad vi kan gøre, hvis vi bare blander tingene. Denne her er måske også meget god. Måske en lille smule af den her orange inden til det i midten. Okay, den er... Ja,
Den skal der lige stikkes hul på i hvert fald. Så sker der noget. Ja. Nu er det jo ret væsentligt, at den får samme farve på begge skaller, så jeg er nok nødt til sådan lige at gøre det sådan nogenlunde simultant. Jeg tror, hvis jeg tager hver farve og lige sådan dupper en runde med det, så tror jeg, vi kan blende det på en ret fin måde. Jeg kan godt lide, at der er sådan lidt skift i farverne her, at den ikke er sådan helt blandet på forhånd, men at vi først blander den på selve skallen. Det ser sådan her ud indtil videre. Der er det selvfølgelig lidt ærgerligt over, at jeg har tømt min lille maling, når jeg overhovedet ikke fik brug for det hele. Det kender jeg en 3-årig, der måske bliver en lille smule træt af, når der ikke er noget lille maling næste gang, der skal males med lille. Men jeg har fået lavet det lille. Det er jo ikke sådan helt nøjagtigt og sådan, men jeg synes, det er flot. Den anden side ser sådan her ud. En lille smule skarp kant der. Ja, det kunne man godt have gjort noget ved. Men jeg tænker, næste skridt må være græsset. Ja, så buske måske. Det bliver spændende. Vi skal bruge nogle forskellige grønne farver, og jeg har ikke så mange forskellige grønne farver. Så vi må tage, hvad vi har. Og nu skal jeg måske lade være med at hælde så meget maling op den her gang. Vi skal også bruge en gul. Og jeg tænker, at jeg har i hvert fald, da jeg lavede designet, der har jeg brugt en del gul i græsset også. Eller i hvert fald tæt på lysegrøn, ikke? Jeg ved ikke, om vi skal bruge sådan en lidt mat grøn her, men vi prøver. Og jeg har faktisk også grønne farver herovre. Men det er måske mere buskene, der skal være de grønne farver herover. Vi skal også sørge for, at det hele ikke ligner hinanden. Så har vi en god lysegrøn, men vi skal også have en lidt mørkere grøn. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne finde på at blande den blå her. Tage den og blande i noget af det. Fordi så kan vi få en sådan lidt mørkere, koldere grøn. Jeg er meget spændt på at se, om jeg overhovedet bliver færdig i dag. Fordi nu er klokken næsten 11:30. Og vi har kun fået lavet himlen. Og jeg har ikke spist frokost endnu. Og heller ikke morgenmad. Ej, det er en flot farve, den her. Den bliver så god. Sådan der. Den gule farve, den er sådan meget, den er meget vandet. Det er slet ikke en akrylmaling, det her, eller hvad? Ej, jeg har bare brugt den, som om det var en akrylmaling. Kan vi overhovedet blande den? Der står den er hurtigt tørrende, men den er mat. Jeg kan godt mærke, at jeg begynder mere og mere at tænke, at jeg kommer til at synes, det er virkelig ærgerligt at give det væk. Men altså, det bliver så fedt det her. Jeg glæder mig så meget til der er nogen, der finder det her. Og jeg håber, at jeg ser, hvem der har fundet det. Altså ikke sådan ser, hvem de er, men ja, bare ser, at det er blevet fundet i virkeligheden. Så det ikke bare bliver liggende der for evigt. Det er fint nok, at jeg sådan overlapper lidt ind over kanterne, fordi så kan jeg altid bare male med det, der skal males. Så maler vi det bare over igen bagefter. Det er, hvad det er, og det bliver, hvad det bliver. Hvad siger vi? Er det godt? Det tror jeg vil sige. Lad os fortsætte med den anden, hvis der er maling nok. Jeg spildte på bordet, og det ved jeg bare ender på min bluse på et tidspunkt. Nej! Nej, skudskylde. Men altså, man lægger jo slet ikke mærke til, at jeg har taget en ny trøje på. Den ligner jo bare den samme. Så er vi klar igen. Jeg har til gengæld glemt at tænde mikrofonen på det her klip, efter jeg tog kameraet tilbage. Og det har jeg så optaget med i 23 minutter. Men altså, jeg er en amatør. Sådan der. Vi skal lige have introduceret nogle nye grønne farver. Bare for det kommer til at se lidt anderledes ud. Jeg har lidt forskellige grønne farver her også. Sådan oven i de andre. Okay, det bliver meget gennemsigtigt. Så enten skal vi have flere lag, eller også skal jeg lige lave en lille duppe først. Der er stor forskel på, hvordan det ser ud med pensel og med, når man dupper. Når man laver det med pensel, så bliver første lag altså ret gennemsigtigt. Men man kan godt formå at lave en lidt sjovere struktur, end når man dupper. Og så kan det jo også godt blive lidt mere præcist. Så hvis vi også lige lader første lag tørre lidt, og så maler noget ovenpå, så er jeg sikker på, at det nok skal blive godt. Stort set hver gang jeg optager noget, som er sådan en close-up, så glemmer jeg at starte optagelsen. Men æggene ser sådan her ud indtil videre. Jeg synes, altså indtil videre, så overstiger det mine forventninger meget. Jeg synes virkelig, de er blevet fine. Jeg tror, at det er ved at være tid til regnbuen nu. Jeg tror ikke, jeg har en blå, der er lige præcis, som jeg gerne vil have den, så vi er nødt til lige at blande en.
lad os se, hvilken farve de der 3 farver bliver til. Den er for mørk og for lidt turkis. Så vi bruger noget turkis, og så skal vi altså også bruge noget, der er lidt lysere. Nej. Hvorfor gør jeg sådan noget der? Men altså, det er hvad det bliver. Det er det. Nu skal man jo begynde sådan at være lidt mere nøjagtig, når man maler. Og det ved jeg ikke, om jeg er god til. Jeg har været meget god til det der med dubbe og blablabla. Det her, det er jeg ikke så god til. Slet ikke, når malingen er gennemsigtig. Vi kan også godt bruge den blå farve i påskeæggene, så det kan være, at jeg faktisk bare skal fortsætte direkte ned i påskeæggene bagefter. Påskeæggene bliver ikke det pæneste i verden. Er der noget, jeg har lært i dag, så er det, at... Hvad har jeg overhovedet lært? Klokken er 14.36. Det var egentlig meningen, at jeg sådan skulle over og hente børnene nu, men jeg har spurgt Emil, om han ikke kan hente dem, fordi jeg er ikke færdig. Status er, at jeg har glemt de ting, jeg skulle hente. Men udover det, så er status, at det ene æg ser sådan her ud, og det andet ser sådan her ud. Vi mangler nogle outlines. På et tidspunkt har jeg købt sådan nogle tusser her i Søstrene Grene, som ligner noget Posca-agtigt noget. Dem tænkte jeg, at jeg kunne bruge til at male de resterende i påskeægget, fordi det bliver simpelthen så småt. Nå ja, er der en ting, jeg har lært, så er det, du kan ikke bruge akrylmaling til at lave præcision. Altså alt det her, ikke? Prøv lige at se. Altså, jeg kan jo ikke lave noget som helst, der er lige, fordi så snart man maler med en pensel, når det er sådan noget småt noget, så bliver det gennemsigtigt. Så derfor så har jeg valgt at hente sådan nogle her, som jeg håber på, at vi lige kan udfylde hullerne med. Hvad gør man med den her? Der kan jeg godt mærke, at der ville jeg måske ønske, at jeg bare havde købt flere Posca-tusser i flere farver, men jeg vidste jo ikke, at jeg skulle bruge dem. Okay, fair nok. Jeg skal også lige give den en chance. Den skal jo lige igennem, ikke? Sådan der. Jeg tror faktisk, det fungerer sikkert fint nok. Ej, hvor skulle vi bare have brugt sådan nogle her til at starte med. Jeg har faktisk aldrig rigtig gjort mig så meget i Posca-tusser. Når jeg har været til event med Flimmer, så har jeg brugt Posca-tusser til at male på deres ko og deres andre dyr. Og det fungerer jo så godt. Så ja, i virkeligheden burde vi måske have brugt Posca-tusser, men jeg synes, det er fint nok, at jeg har malet selve basen med akrylmaling. Jeg kan endda lave nogle flere detaljer med alle dem her. Jeg tror, de komplementerer hinanden ret godt, de her redskaber. Men derudover så har jeg også købt en sort og en hvid Uni Posca 0,7 mm. Jeg har ikke prøvet dem før, men jeg tænkte, jeg kunne bruge den hvide til at lave outlines. Jeg ville egentlig først have brugt den sorte og så den hvide til highlights, men jeg tror, at når den ser ud, som den gør, så tror jeg, at outlines er bedre. Men lad mig lige se, hvordan den virker. Det kan godt være, at jeg skulle have købt nogle, der var lidt tykkere. Det er lidt svært at tegne nøjagtigt med den her, og den er også den er lidt mere gennemsigtig, end hvis den havde været større, tror jeg. Altså, jeg glæder mig bare virkelig til, at det er færdigt, det her, fordi jeg tror, det bliver virkelig godt. Også selvom jeg har måske ikke gjort mig helt lige så umage her til sidst. Fordi jeg vidste, jeg var lidt i tidspres og sådan, så har jeg ligesom været nogle steder, hvor jeg har været nødt til at tænke, okay, jeg er lige nødt til at springe over, hvor gæret er næstlavest. For eksempel med svampen, altså der ville jeg virkelig gerne have gjort meget ud af skyggerne på og sådan noget, det kom ikke til at ske. Men det er virkelig en god tus, den her, også bare sådan, selvom den er så tynd, så er den også bare rigtig god til at kunne dække underlaget, selvom underlaget er meget rot og sådan, så det er jeg virkelig overrasket over. Men jeg ville dog ønske, at jeg havde valgt tusformen og ikke kuglepensformen. Det bliver lidt bedre, synes jeg. Det pynter på det. Jeg ved ikke, måske ikke rigtig, at svampen havde haft brug for en hvid outline. Og jeg ved ikke, hvad også græsset dernede, det var ikke lige det, min vision var. Men det er sådan, vi gør det. Jeg tror lige, jeg vil tegne lidt mere, lave nogle flere outlines og
Så kan det være, at det endda er det færdige resultat, vi skal kigge på, hvis jeg overhovedet bliver færdig, inden Emil og børnene kommer hjem. Så er der kommet highlights på begge sider. Ja, det er sejt det her. Ej, prøv lige at se, hvor stort det ser, hvor lille jeg ser ud imellem de her 2 kæmpe store påskeæg. Eller det er et påskeæg, jeg ved. Jeg har fået en pakke fra Geekt, hvor der er ting, som vi kan putte i det her påskeæg. Og undskyld for rumklangen herinde lige nu. Det er vores køkken, det har vi ikke fået gjort noget ved. Jamen, vi har lidt af hvert. Jeg har en af de helt store musemotter, som jeg havde her i forvejen. Så har jeg mine klistermærker. Vi har en Beautiful drikkedunk. Sådan en shopper her, eller et net, eller hvad vi kalder den. Vi har 2 forskellige popholdere, eller ja. Sådan nogle, man sætter bag på telefonen, så man ikke taber den ned i hovedet på sig selv. Og så har vi det indtil videre nyeste skud på stammen, før at jeg lavede nyt design i hvert fald. Den lille nøglering. I øvrigt altså bare sådan en ting, jeg er virkelig glad for. Prøv lige at se, den er lavet af metal. Der er så mange små detaljer på. Hvor meget kan vi zoome ind? Prøv at se der. Den synes jeg i hvert fald er rigtig fin. Og til slut så har vi julekuglen fra 2022. Nu ved jeg godt, det ikke er jul, det er påske. Og så er vi tilbage til det der med, at julen var lige til påske. Og det her, det er en julekugle fra 2022. Den var der ikke så mange tilbage af. Men sådan en havde de simpelthen valgt at sende med fra Geekt. Nu vil jeg se, om jeg kan få plads til alle de her ting nede i påskeægget. Det var spændende. Jeg har købt det allerstørste påskeæg, jeg kunne finde, så jeg håber virkelig, der er plads til lidt, ikke? Altså en ting er jo, at vi skal have det hele derned. Vi skal også have det hele derned, uden at ødelægge det. Ja. Jeg håber ikke, der er noget, der er blevet alt for mast. Det bliver spændende. Nu skal vi ud og gemme det. Men når jeg siger nu, så mener jeg ikke nu. Jeg har nemlig noget andet spændende, jeg også skal i dag. Og det har også noget med flimmer at gøre. Sådan da. Jeg ved ikke, om I har set det, men Laxa han har engang lavet noget, der hedder Kreamester. Det er sådan en serie, hvor det handler om at være den mest kreative og lave de flotteste ting. Det er han i gang med igen. Og til den her episode har han spurgt, om jeg vil være gæstedommer, hvilket er super spændende. Så det skal jeg i dag. Så er der sådan en den her, som er lidt ligesom en limpistol, men ikke alligevel. Det skal jeg nok forklare om meget mere, fordi først skal I jo lige vide, hvad vi skal lave. Derfor har jeg fundet 4 rigtig søde kunder til jer, som er børn, der ser flimmer. Altså, I skal designe. De er ikke små i størrelse, men altså tag. Det kan også være, at man tænker... Og så har vi... Jeres kunde har ringet! Ja. De bare lige også nå, ikke? Det kan I sagtens nå. Okay, nej, jo, det er fint. Ja. Selvfølgelig, når dommerne kigger på det, så bedømmer vi selvfølgelig efter kundens krav. Teamnavn. Vi kan jo ikke skrive lakse på det her. Nej, det skal være for at smire mig. Og så får du lige den her. Og så har vi lavet en tegning, der... Du kan ligesom... Jeg tror måske, du er meget overrasket. Du kiggede på den og er meget overrasket. Undskyld, jeg skal lige her. Og så prøv at kigge op på mig. Perfekt. Perfekt. Hold da op, der er mange valgplakater der. Men det passede simpelthen lige med, at Emil han tilfældigvis var på arbejde i København i dag også. Og det passede lige med, at da han havde fri, der havde jeg også fri. Så nu skal vi hjem. Og i og med, at vi begge to sådan lige var kommet til at booke os til noget arbejde inde i byen i dag, så måtte mine forældre simpelthen tage hjem og hente børnene fra børnehave og vuggestue. Så dem skal vi hjem til nu, men først skal vi have noget at spise. Jeg ved ikke, hvad vi skal spise endnu. Hvad skal vi spise? Det ved jeg virkelig ikke. Yes, men nu ringer min mor. Nå, anyway. Det var i hvert fald super fedt at være gæstedommer. Og hvis du har lyst til at se Kreamester, så kan du altså finde det inde i Flimmer-appen, når det kommer ud. Og det ved jeg selvfølgelig ikke lige, hvornår det gør. Fordi jeg har ikke spurgt.